Trods en lille bedring fortsatte tørlastmarkedet på svage niveauer i andet kvartal, og samtidig gik luften af det ellers gode tankmarked. Det var en cocktail, som satte sit præg på resultatet for Norden. Det justerede perioderesultat endte på minus 4 millioner dollars, mens pengestrømme fra driften udgjorde minus 16 millioner dollars. Det er med andre ord fortsat udfordrende tider, men Norden nyder godt af, at der er blevet lagt penge til side i de gode tider. Og dem udnytter vi aktivt, blandt andet til at nedsætte hyren på nogle af de langtidsindbefragtede skibe ved at forudbetale en del. I alt har vi siden begyndelsen af 2015 forudbetalt mere end 80 millioner dollars og dermed opnået en besparelse på over 15 millioner dollars. Og vi har fortsat penge i kassen. Ved udgangen af andet kvartal rådede Norden over likvider og værdipapirer for i alt 346 millioner dollars. Og hertil kommer uudnyttede kreditfaciliteter på 285 millioner dollars. Strategisk har vi fortsat fokuseringen i tørlast på Supermax og Panamax ved frasalg af øvrige skibstyper. I løbet af 2016 har vi således solgt det sidste af vores eget Capesize-skibe og alle vores egne post-Panamax-skibe. Derudover har vi også afhændet fire Handysize-skibe. Det er hensigten at geninvestere provenyet fra salgene i Supermax og Panamax. Og vi har allerede været i gang. I løbet af første halvår har vi købt et second-hand Supermax-skib og indbefragtet tre Supermax-skibe for 5 år. Ved at fokusere på Supermax og Panamax, kan Norden i kraft af en større flåde tilbyde kunderne øget pålidelighed og fleksibilitet. Og det kommer også os selv til gode, når vi skal kombinere laster og skibe bedst muligt. Den manøvre lykkedes fint i andet kvartal, blandt andet ved hjælp af flere korttidsindbefragtede skibe, og sammenlagt havde tørlastafdelingen en indsejling, der lå i alt 31% over markedet. I Supermax endte den daglige indsejling på i gennemsnit 7.400 dollars, svarende til 26% over markedet. Panamax-skibene indsejlede i snit 7.800 dollars og overgik dermed markedet med 47%. Norden klarer sig altså fornuftigt i forhold til markedet, men desværre kan det ikke dæmme op for de historisk dårlige markedsforhold, vi opererer i. Der er godt nok kommet lidt mere gang i den kinesiske import, der steg med 6% i forhold til andet kvartal sidste år. Især jernmalm og kulimporten er steget, og det har hjulpet på efterspørgelsen. Til gengæld er importen af kul til Europa faldet med hele 20% i forhold til samme periode sidste år. Det er skidt for markedet, men det giver også muligheder. For som erstatning for kul er der stigende interesse for transport af biomasse, og her står Norden godt. Efter udgangen af andet kvartal har vi således indgået endnu 2 langvarige kontrakter om transport af biomasse til Europa. Sådanne kontrakter ændrer dog ikke på, at det fortsatte overudbud af skibe for tiden holder raterne i et jerngreb. Det gør det vanskeligt at sejle et tilfredsstillende resultat hjem i tørlast, og tørlastforretningens justerede perioderesultat endte på et minus 11 millioner dollars. Resten af 2016 ser fortsat udfordrende ud. Vi har afdækket, altså solgt, 75% af de skibsdage, vi har til rådighed resten af året. Samtidig har vi sørget for, at de fleste af de åbne skibsdage ligger i fjerde kvartal, der normalt er årets stærkeste. I vores andet store forretningsområde, tank, er raterne kommet under pres, og det er sket hurtigere end forventet ved årets begyndelse. I knap 2 år har produkttankmarkedet nydt godt af olieprisens markante fald, men nu begynder der at blive leveret mange nye tankskibe til verdensflåden. Sammen med vigende efterspørgsel på transport får det raterne til at falde. Det justerede perioderesultat for tank i andet kvartal endte på 7 millioner dollars. Vi forventer, at andet halvår af 2016 bliver mere udfordrende end første halvår. Ikke mindst på grund af de mange nye tankskibe, der bliver leveret til verdensflåden. Vi har derfor året igennem arbejdet på at øge afdækningen med lastekontrakter og udbefragtning. Derudover har vi efter kvartalets afslutning solgt et af vores Handysize tankskibe. Afdækningen for andet halvår er således blevet øget til i alt 27%, mens 20% af skibsdagene i 2017 er afdækket. Så mens tørlastmarkedet i store træk har udviklet sig som forventet, er svækkelsen af tankmarkedet indtruffet nogle måneder før, vi havde forventet. Vi kan derfor nu præcisere forventningerne inden for de tidligere udmeldte rammer. Vi forventer nu et justeret årsresultat på mellem minus 60 og minus 20 millioner dollars. Forventningerne afspejler, at vi fortsat kæmper med for mange skibe, især i tørlast, men også i stigende grad inden for tank. Lige nu
bliver der dog ikke bestilt nogen nye skibe, hverken i tørlast eller tank, og det vil med tiden være med til at skabe balance mellem udbud og efterspørgsel. Tak fordi I lyttede med.